God aften. Sovjetunionen og Tjekkoslovakiet nåede i dag til enighed om den traktat, der skal være det juridiske grundlag for de sovjetiske besættelsestroppers. God aften. Store skovområder herhjemme er bogstaveligt talt jævnet med jorden. God aften. Det er usikkert, om regeringen vil blive siddende, og vi har i den anledning løjet stemningen på Christiansborg. Egyptens udenrigsminister Boutros Ghali opfordrede i København i dag til, at EF-landene går aktivt ind i arbejdet med at skabe varig fred i Mellemøsten. Neil Kinnock, Labours ny leder, er måske det britiske arbejderpartis sidste chance for at blive alternativ til den konservative regering. Der laves masser af sort arbejde i Danmark, og de fleste danskere synes, det er i orden, siger en forsker. Forureningssagen omkring Superfos i Fredericia har fået de lokale myndigheder til at spille pingpong med anklagemyndigheden, det siger statsadvokaten. Forfatteren Kirsten Thorup debuterer nu som teaterdramatiker med et stykke om hjemmesygersker. Det uopføres på Teamteatret i Herning. Efter at regeringen i går overlevede dagsordenkrisen i Folketinget. Regeringen og de radikale er nu enige om hovedlinjen. God aften, TV-avisen fredag den 22. januar. Statsminister Poul Schlüter erkendte i dag, at der har været meget splid i regeringen, men nu er der enighed om sammenhold efter dagens forsoningsmøde i statsministeriet. I fremtiden udtaler enhver minister sig på hele regeringens vegne, siger statsministeren. Endnu en direktør varetægtsfængslet i sagen omkring Jydekompagniet, der i løbet af weekenden vil blive begæret konkurs. USA-dokumenter om Thule er fortrolige, og det er uvist, hvem der får lov at se dem, siger Udenrigsministeriet. Papirerne handler om bombeflystyrtet i 1968. Tæt vesttysk og fransk samarbejde om militær, forsvarspolitik og økonomi. Sollys kan dræbe insekter. Amerikanske forskere bekæmper skadedyr på en måde, de selv kalder revolutionerende. Men først til eftermiddagens temøde i Statsministeriet. God aften igen. Her er så TV-avisen med 10 minutters nyheder. Danske elforbrugere kommer ikke til at betale en gevinst til udenlandske spekulanter, siger energiministeren. De udenlandske aktieopkøb i elselskabet Ceres blev drøftet i dag i Folketingets energiudvalg. Skibe med farlige laster skal nu have lås ombord, når de sejler igennem de danske farvande. Og i Kina deltog over 1 million mennesker, og nu også de kinesiske arbejdere i demonstrationerne, der også i dag har præget topmødet Sovjet-Kina.
Regeringen er parat til at stramme elforsyningsloven, så det ikke lykkes for udenlandske aktier. De danske gidsler er på vej ud af Irak og ventes til Danmark i morgen aften. Og også de mange andre gidsler fra de andre lande er på vej ud af Irak. God aften, det er TV-avisen søndag den 9. december. De højere lønnede statsansatte skal ikke have mere løn, siger finansministeren. Det er urimeligt, siger de ansattes organisation. I Blekingegade-sagen er man nu nået til sagens højdepunkt, kuppet i Købmagergade. I morgen rulles det blodige røveri op i landsretten. Den tidligere elektriker fra Gdansk Solidaritetsleder Lech Walesa bliver Polens nye præsident og ventes at få et overvældende flertal. Gentofte Kommune skærer kraftigt ned på hjemmehjælpen, og det er til kanten af det lovlige. Og så er julefrokosterne over os. TV-avisen har været med på en helt speciel busrute for folk, der vil slippe for at køre spritkørsel. De danske gidsler. ...75.000 telefonabonnenter i KTAS har bedt om at få spærret for opkald til service 900. De frygter forkerte regninger. Politiet uden spor af de 20, der stjal H.C. Andersens originalmanuskripter. Slagteristrækken snart slut med en tømmermænd i forbundet. Første erstatning efter Lockerbie-ulykken efterladte fik 53 millioner kroner. EF lancerer informationskampagne under de olympiske lege. Propaganda, siger kritikere. God aften, det er TV-avisen. Natten skibsforlis syd for Åland har kostet op imod 850 livet. Det er den værste skibskatastrofe i Europa i fredstid. 42 er fundet omkommet, 796 savnes, omkring 100 er reddet. God aften, TV-avisen med en times nyheder koncentreret om færgekatastrofen i Østersøen i nat. Togkatastrofe i Nordtyskland. Omkring 100 dræbte og over 300 sårede, da Tysklands hurtigste tog torpederede en bro. Nedtur for børnefamilierne. Regeringens pinsepakke vil ramme børnene og deres institutioner hårdt, advarer kommunerne. Det er godt med dig. Det er vigtigt at kunne sproget. Skuespilleren Poul Bundgaard er død. Den populære stjerne var midt i optagelserne til den sidste Olsenbande-film. God aften her, onsdagens første TV-avis. Så vi begynder i Tyskland, som i dag blev ramt af efterkrigstidens største togkatastrofe. Orkanen er nu nået over Storebælt med kurs mod Bornholm. Vindstød på op mod 200 km i timen river tage af huse, vælter træer og elmaster og forårsager mange trafikuheld. Alle broer er lukket, de fleste færger og flyruter ligger også stille. Og politiet i Sønderjylland, på Fyn, Lolland Falster og Sjælland advarer folk mod at gå udenfor. En bevæget statsminister må indse, at hans far var nazist. I disse minutter lander en amerikansk rumsonde på Mars. Den skal finde ud af, om der er vand på vores røde nabo. Her er TV-avisen på en stormfuld fredag god aften. CD vil med i en borgerlig regering med Venstre, men ikke uden krav. Så er det slut for Uffe. Han og 27 andre MF'ere er ved at pakke deres kontor. Der er konkurrence om at korrekse vores dansk. Hele 3 retskrivningsordbøger på vej. Danmark er et slaraffenland for pædofile. Det siger en far, hvis 3-årig søn i flere år blev misbrugt af en mandlig pædagog. Mød ham i 19 direkte. God aften, her er TV-avisen i nye klæder. Fra i dag sender vi nemlig alle vores nye nyhedsudsendelser fra nyhedsstudiet her. Advarsel til boligejere. Stigende rente kan koste dyrt for folk med flekslån. Hjælp på vej til tusinder af syge danskere. Museskader kan nu udløse flere erstatninger. Hyl og skrig. I dag ringede kirkeklokkerne for megafilmstjernen Tom Cruise.
Lørdag den 18. november 2006. Vi er klar med Danmarks historiens sidste TV-avis her fra TV-byen. Direkte fra DR-byen i Ørestaden får du den nye TV-avis, præsenteret af Jeppe Nybro. Søndag den 19. november 2006. En historisk dag for TV-avisen. Velkommen indenfor. Et tilbud fra statsministeren til alle offentligt ansatte. Løb endnu hurtigere, så får du mere i løn. En ulykkelig datter. Moren er ved at dø på grund af ventetid. Vi skal vente så længe, ikke? Der er gang i de spidse nåle over hele landet. De unge er vilde med tatoveringer. Velkommen til vores nye flotte hus. Fra i dag får du Danmarks bedste tv-nyheder her fra DR-byen på Amager. Vi er klar med TV-avisen. Og det er efter 21 søndag med Kim Bilsøe Lassen. Det her er danske soldater på vej i krig i Afghanistan, og lige inden de forlader lejren, bliver de som fast praksis velsignet af kristne feltpræster. En biskop advarer mod den religiøse indblanding. Der kan give det indtryk, at vi sender kristne korsridder ud i en kamp mod en anden religion. Der søges stadig her til aften desperat efter overlevende i forbindelse med krydstogtforliset i Italien. Direkte rapport fra området om lidt. Manden her solgte sit livsværk, en maskinfabrik, tjente 40 millioner og glædede sig til et behageligt liv i økonomisk sikkerhed. Nu anklager han Danske Bank for at have spekuleret pengene væk, og fakta er, der er ikke nogen formue længere. Bondefangeri. Ren og skær bondefangeri. Der var mange andre, der var i den situation. Vi blev simpelthen ført bag lyset. Når danske kampsoldater i Afghanistan forlader lejren for at tage på patrulje, som kommer her, præsenteret af Tine Götzsche. Afpresning og beskyttelsespenge er blevet så stort et problem for de københavnske værtshusejere, at de vil have det kortlagt. I dag mødtes de med politiet. Vi alle sammen skal stå sammen om det her. Det er jo fra højst til lavest, ikke? God aften. Det her er direkte billeder fra Nørrebro i København. Bandekonflikten er her til aften eskaleret voldsomt. En person er død. Flere er såret i et blodigt skudopgør. Alle bandemedlemmer. God aften. Den bandekonflikt, der har udløst adskillige skudepisoder siden juni, har nu kostet det første menneske. Og lige nu, her på DR1, er det tid til TV-avisen med Ask Rostrup. Det internationale pres vokser på Danske Bank i kølvandet på den omfattende hvidvaskskandale i bankens estiske filial. Nu er de amerikanske myndigheder officielt gået ind i en efterforskning af sagen. American investigators have had a history of imposing very large punishing fines on banks. God aften. Ja, den her hvidvasksag i Estland, den bliver altså ved med at sprede sig internationalt.